Du er sur på mig. Nu er den sidste vågen. Så er det madtid. Nej, de gider da ikke mere, for nu er der mad. Eller jo, gider du godt. Det er en pige. Nej, det er ikke dreng. Hey, er det en dreng? Det er Thor. Er det Thor? Bror Thor hedder han. Han er så flot. Han er så fræk, så du tror, det er løgn. Det er simpelthen den største bandit af dem alle sammen. Jamen, det er hernede. Skal du hente? Det ser den. Thor. Det er lige kommet. Hun bider mit år. Ej, så tager hun fat i min ørering igen. Når så får fat i anklerne der, så gør det Ja. Ja, så gør det ondt, din lille bide gris. Hvad er han? Han er den fjerde, er han ikke det? Er Ash Og det er ham, der så hele tiden vokser på den måde også, er det ikke? Det er ham, der er størst. Ja. Mor, vi kan altså ikke gå lige, Ash, ja. Mor, Asia, hun kan ikke gå. Hun går hele tiden skævt. Pas på, at vi træder på hende, ikke? Bare er hun fuld eller sådan noget? Nej, Hvorfor går hun hele tiden så skævt? fordi hun er en lille bitte valp.